kører en Nova NP02. Så det er fedt nok. Den er satan sjov at køre i, undskyld mit sprog. Den er virkelig, virkelig sjov at køre i. Der kommer lige en meget hurtig BMW. Og en Corsa. Ja, sorry. Jeg er sammen med Switch Racing gået samarbejde, der indgår, at jeg kører 2 endurance-løb for dem i 2026. Måske 3. Nu må vi lige se, hvordan det hele det kan være der sig. Det er vores første møde hernede ved Leluk og Circuit du var hernede. Og det er, man er næsten blown away over, hvor professionelle de folk er. Det er helt vildt, og de ved det så gerne, og det er kun deres andet år som team, men de går efter at køre Le Mans om 3 år. Så det beviser lidt, hvor passionerede de er. Vi kan lige få en rundtur omkring bilen. Gør vi lige sådan her. Bop. Bop. Camera issues. Den holder lige herinde. Folkene er ved at arbejde på den. What is good? Yes. En Nova NP02. Meget fin maskineri. Did you decide with